Du lytter til en podcast på TV2. Velkommen til Er der nogen podcast ekstra afsnit nummer 1. Podcasten, hvor vi elsker at snakke om det, som vi ikke kan lide at snakke om. Alt det, som vi alligevel rigtig godt kan lide at snakke om. Alt det uhyggelige, alt det okulte, og vi har to friske historier med til jer i dag. Det har vi, og vi har taget nogle rigtig gode nogen med her i lockdown-perioden. Lige præcis, og vi spurgte jo efter, om I ville have mere i den her lidt kedelige, triste tid, og det ville I gerne, så det får I. Tre stykker. Der er jo ingen... Det er jo ikke nogen hemmelighed, det kan være lidt svært at få tiden til at gå her i sådan en lockdown-periode. Ja, det var sindssygt dagene de lange, og jeg glæder mig eddermame til mine børn, de kommer i pædagoghænder igen. Siger pædagogen. Lige præcis, jeg har fået fornyet respekt for pædagoger, sagde pædagogen. Ja, men I får lige tre ekstra afsnit her, jeg vil ikke lægge skjul på, at det er også lidt rart at have lidt fri. Men det er også lidt hårdt. Men det fede ved det her, det er jo, at man kan få lov til at bruge lidt ekstra tid på det, man godt kan lide at lave. Ja. Og jeg kan godt lide at dykke ned i uhyggelige historier og savn og myter og sådan noget. Det ved jeg jo, du også godt kan, Mikkel. Du går præcis meget op i den nordiske mytologi. Præcis. Jeg går også til gengæld også op i bakterier og sådan noget, så lige for tiden, der synes jeg, det er lidt svært, så jeg ikke rigtig haft så meget overskud til at dykke ned i ting, men jeg har heldigvis et godt bagkatalog i hovedet. Jeg er lidt mået fra Matador i forhold til bakterier, så jeg går og spritter rigtig meget af for tiden. Det gør vi heldigvis alle sammen. Ja. Men som jeg siger, så er det jo meget rart, at man kan dykke lidt ned i noget af det, de her savn og myter, som vi i hvert fald godt kan lide at pille lidt ved. Og jeg ved, Mikkel, du har også en savnfigur, du rigtig godt kan lide. Ja, jeg er i hvert fald ikke at pille ved. Jeg tror ikke, han vil bryde sig om, hvis man piller ved ham. Men det er Nøkken. Han bliver også kaldt Åmanden. Han er en savnmytefigur, som i gamle dage holdt til ved åen. Og man kan kende ham ved, at han er en smuk ung dreng med sorte øjne og spiller violin og lokker en ung mand ned til vandet, som han så tager med ned i åen og drukner. Man siger, at ved 7. år skal han have nyt kød. Men altså, vi har jo også jagtet ham i et afsnit, og vi ved godt, at det er en af de lidt mere aparte afsnit, fordi vi synes, det her det er spændende. Altså, jeg tror jo ikke på, at der har været en åmand i virkeligheden, men han har haft en funktion. Han er jo en gammeldags pædagog. Det kan man jo sige, ja. Han er i hvert fald brugt til at lære børnene om, at du går ikke alene ned til åen, fordi der kan du dø, hvis du falder i. Og det er jo det, der er lidt sjovt ved de her gamle savn, det er, at vi har sgu glemt dem lidt. Fordi nu, jeg kan godt finde på at bruge det over for min datter, når hun bliver lidt ældre, og sige, nej, du må ikke gå ned til åen, fordi så kommer åmanden og tager dig. Men det tror jeg ikke, der er ret mange familier, der gør mere. Og nej, det er jo sådan, han er blevet brugt i gamle dage. Det var for at holde børn væk fra åen. Ja, og jeg har faktisk lidt leget lidt med det her med mine egne børn, altså med den store derhjemme. Og det holder op med, fordi at, hun sover ikke i sin egen seng. Nej. Altså, det er slut. Man skal lige vente til, de er lidt mere end 3 år. Ja, jeg kom til at nævne noget trold og ulve over i skoven og sådan noget, og det har bare givet... Det er altså bare givet bagslag, så det vil noget. Jamen, der har jeg heldigvis nogle andre gode figurer, der duer, som også er trolde og sådan noget. Men som sover under forældrens seng eller sådan noget. Nej, han bor ude i skoven, og så når vi går derude, så kan han godt finde på at gemme det kinderæg og sådan noget. Så, det er de gode trolde, vi bruger til at aktivere børnene med her i huset. Det kan være, jeg lige skal prøve at vende det rundt. Eller det behøver ikke være så uhyggeligt. Eller så tror jeg måske, jeg skal prøve at udvikle den der trold, der bor under forældrens seng. Ja, så kan være, at de ikke gider at komme ind og sove derinde om aftenen. Lige det var faktisk meget smart. Det var sgu da egentlig en god idé. Det var gratis til jer derude, der har børn. hvad for en soundfigur vil du gerne lige have op at vinde? Altså, jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg godt kan lide patter. Så jeg er en patmand, og en af de soundfigurer, der er derude, som har nogle lange patter, det er Maren Slattenpatten.
Hun er jo den her, hun er jo nok en elver kvinde, som har utrolig lange patter, altså helt ned på den anden side af knæene. Og dem kan hun sådan svinge over på ryggen, sådan, så kan hun både dige folk, altså børn på ryggen og på maven. Og så sådan en anden gris eller sådan et eller andet. Ja, nemlig. Men vi har jo også været ude og lede efter Maren Slattenpatten ude ved Ravnkilden, ude i Rolskov, og der var jeg ude, og det savnet siger jo, at hvis du træder ud i Ravnkilden, så kommer Maren Slattenpatten og kvæler dig med hendes lange patter og trækker dig med ned i kilden. Det skete ikke for mig, da jeg var der, men historien er jo rigtig god. Og, historien er mega fed. Og kunne sige, når man kom i helvede, jeg blev kvalt af patter, så tror jeg altså, der er lidt bonuspoint, når du sidder dernede rundt om bålet. Og det var jo den berygtede og berømte Danny Druehyld, som fortalte om det her i afsnittet omkring Maren Slattenpatten. Og jeg tænker også, at Danny Druehyld, hun har nogle lange patter, hvis jeg skal være helt ærlig. Hun er Maren Slattenpatten i virkeligheden. Det sjove det er faktisk, at her for nyligt har man fundet over på Bornholm noget på det, der hedder Sorten Muld. Nu bliver det en lille smule arkeologi-nørd. Men der har man fundet sådan nogle små guldgrupper. Det er sådan nogle små plader af guld, hvor der er slået gudefigurer på, man har offret. Og der har man faktisk fundet en langpattet dame, som man siger måske er den allerspædeste Maren Slattenpatten. Men på det her tidspunkt, der er hun en halvgud, en god ting, har repræsenteret den gamle i familien, den der har meget erfaring, den kone, som har hjulpet de unge med at føde, som har masser af erfaringer inden for børn. Hun har fået mange børn, og vi ved jo godt, at når ens kone hun får mange børn, så får hun også nogle lange slattende patter. Lige præcis. Og forbi i det her mytologiske univers, så er der faktisk også noget i middelalderen, man frygter rigtig meget, som er en valravn. Den har også lange spor bagud til vikingetiden. Det er ikke valravnen Valborg. Nej, det er det ikke. Det er en, som sagt, en ravn, og man mente, at det var sjælen fra en nedmanet. Altså en, der er blevet forjokket en pæl igennem brystkassen, for de skulle gå ned igennem hjertet. Ja, så de ikke gik igen. Det har vi jo hørt om Ingeborg Skeel, eller hvad hun hed. Ja, og sådan nogle, de blev nedmanet af en præst. Og så sagde man, at så kunne der komme en valravn op i jorden. Og en valravn kunne du kende ved, for det første ved, at det er en stor ravn, men den havde et hul i vingen. Og hvis du kom til at se igennem hullet i vingen, i nogle af udgaverne skal du også se månen igennem vingen. Men hvis du så igennem det her hul, så fik du stor indsigt i naturen, og i fremtiden, og i fortiden. Så det ville faktisk være en god idé at gå ud og lede efter ja, det skulle man valravnen Valborg. Det skulle man jo mene, det var, men man frygtede den altså så samtidig med. Og den har nogle forbindelser til Odin et eller andet sted, fordi der er det her med det her hul. Odin havde jo manglet et øje, og han offrede for at få indsigt, og valravnen har det her hul i vingen. Jeg har ikke mødt valravnen. Jeg har mødt to gange, har jeg set en ravn. Den ene gang var faktisk under nogle, er der nogle optagelser på Højris over på Mors, hvor en tidlig morgen, der fløj to ravne hen over slottet, da vi stod og var... Det var jo Hugin og Mugin. Ja, det var så. Ved du, hvad Hugin og Mugin betyder? Det kan jeg ikke lige huske på stående fod, nej. Tanke og minde. Tanke og minde, ja, det er rigtigt. Ja. Men hvis vi skal blive lidt ved døde dyr, så kunne jeg jo godt tænke mig at prøve at tage fat i helhesten. Oh ja. Helhesten er den her trebenede hest, som er, det er jo også en sagnfigur. Men i gamle dage, meget gamle dage, hvis nu man byggede en ny kirke eller en ny kirkegård eller et eller andet, så måtte man jo ikke begrave et menneske på stedet som det første. Så det blev rigtig tit en hest. Og så gravede man hesten ned, og man mener jo, at det første, der blev begravet på kirkegården, det ville komme til at spøge. Og hvorfor? Det er fordi, det er jo ikke et helligt sted endnu. Kirken er jo ikke bygget endnu. Nej. Så... Og det er jo derfor, man netop bruger et dyr, for at, det kan også have været en hund eller et eller andet, men det er helhesten, som er den, der nok har været mest brugt. Og du skal forestille dig den her gamle, rådne hest, som altså, den har jo nærmest kun et skelet
tilbage, hvor der hænger sådan nogle kødflager ned, og sådan virkelig rådende og ulækker, og så har den de her tre ben, og så har den noget helt specielt, det er de her helt røde, brændende øjne, og hvis du kigger ind i dem, så er det dødsvarsel, så dør du. Nøjeren. Jeg har på et tidspunkt, hvor jeg sendte live på min Instagram, været ude alene på en kirkegård og lede efter helhesten. Og det var sgu lidt nøjeren, selvom at der var folk, der så med. Heldigvis mødte jeg ikke helhesten. Ved du hvad jeg engang har haft? Jeg har haft et trebenet marsvin. eller hvad hedder de der små? Hamster. Et hamster, ja. En gang jeg kom hjem fra skole, så... Jeg har haft et helhamster. Det her hamster her, det havde... Jeg kom hjem fra skole, så havde det faldet... Det var glædet ned af trammerne, så det havde fået sit ben i klemme i lågen. Den går sådan lidt... Som et V, der har den fået sit ben i klemme. Og så i panik, så har den bidt sit eget ben af. Og så, når jeg så satte den på bordet på et træbord, så sagde det sådan, klik, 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 fordi der var sådan en stum knogle. Du har simpelthen haft et helhamster. Jeg har haft et helhamster. Og så skrændte den rundt der, ikke også, og som en anden pirat, og klikkede på bordet, når knoglen den ramte bordet. Den har ikke brændende øjne. Overhovedet ikke. Nej. Den kiggede godt nok på mig med sådan nogle mærkelige øjne, men de var ikke røde. Nej, det tror jeg også, hvis du lader mig kravle rundt på bordet med tre ben, så har jeg også kigget på dig med mærkelige øjne. Jeg har faktisk også haft en trebenet skikkergave, men ved du hvad, det er en helt anden historie. Det er en helt anden podcast, vi tager fat i det. Ja. Men nu synes jeg, vi har fået nok af mærkelige historier og sagnvæsener, og nu skal vi til det, som den her podcast rent faktisk handler om. Nemlig, vi skal have slukket lyset. Og vi skal tænde vores lille stearinlys. Og så vil jeg ligge ud i dag. Det synes jeg er en god idé. Så vil jeg læne mig tilbage, og i dag så tager jeg et lille slurk af... Vi spritter indvendigt i dag, ja, så vi tager et glas rødvin. Godt. Vi skal 15 kilometer fra Skanderborg til noget, der hedder Retslovsdal. Jeg håber, jeg siger det rigtigt, men... Ellers er der nok nogen derude, der skal rette dig. Ja, og jeg har valgt at kalde min historie for Døden i fødselsdagsgave. De oprindelige bygninger, de er væk i dag, så man kan ikke besøge det her, jeg taler om. De blev fjernet i 1910, men blev bygget tilbage i 1500-tallet. I dag er der bygget nogle nye, og det hedder vist stadigvæk Retslovsdal. Man siger, at bønderne og særligt dyreholdet på den her herregård blev presset enormt hårdt. Og hvis en bonde han tog på arbejde om morgenen med 6 heste, så ville 4 af dem lægge sig på marken af udmattelse og måske dø, eller bare ligge indtil dagen efter. Så det var, de blev kørt hårdt, ikke? Bag ved Retslovsdal, der er der en stor skov. Og ind i den skov, og den hører ligesom til området, til herregården, derinde, der er der et gammelt gravkapel. Men det er væk i dag, fordi det er blevet spist af jorden og af skoven, så det ligger et eller andet sted under jorden, og man ved ikke rigtig... Så moder natur har sådan simpelthen spist det her gravkammer? Ja, det kan jeg bare godt finde. Jo, altså, det vil være ret sejt. At grave rundt, at finde hullet, og så grave, og så finder man fucking gravkammer. Nu skal jeg lige tilbage på sporet her. En fra familien har også rejst en obelix. En obelix, det er sådan en høj en, sådan en statue-ting, til ære for slægten. Hun er den eneste efter sigende af børn på en tyskende flok på 11, der overlevede til at blive voksen. Så det siger også noget om, hvor hårdt det har været. Det har været hårdt at være, da... Ja. Slægten lavede også i 1800-tallet en stor dyrepark derinde i den skov. Lidt ligesom her i Frederikshavn, der har vi noget, der hedder Bangsbo Dyrepark, hvor der går kronhjort rundt. Og det er ikke sådan ligesom i Ondskabens Kirkegård, det er ikke sådan et sted, de lavede. Nej, det er en ganske almindelig dyrepark. Hvor man kunne, det fede ved Ondskabens Kirkegård, det var jo, at man kunne, hvis nu man havde et dyr, der døde, så kunne man gå ud og begrave det, og så kom det tilbage igen, men så var det bare blevet ondt, og så slog det dig ihjel. Og så skulle jeg have begravet mit marsvin der, det der trebenede marsvin. Ja. Nå.
Jeg har faktisk også gang kommet til støvsuger, inden du lagde op i min støvsuger. Det tager vi igen, det er en helt anden podcast. Du har også engang kommet til at vælte et fuglebur ud fra tredje sal, hvor jeg sad lige ved siden af. Du har et eller andet med dyr, men det tager vi i en anden podcast. Det er godt rigtigt, jeg er godt nok, hvis der dyreplager her. Den her dyrepark, der var der rådyr, der var dådyr, der var krondyr, der var også kænguruer, og der var bjørne. Det er en ret sej dyrepark. Ja, der var noget, altså bjørnen gik ikke frit. Men der var noget i et stort bur, som man kaldte bjørnegrotten. Og det er der endnu, som en ruin. Hvis der er nogen af jer, der har set, der har været der, går lige ind og så sender et billede eller sådan et eller andet til os, fordi det er altså ret sejt. Senere bliver de her dyr så foræret til Slåskave, fordi at tiden for at have bjørn i skoven forsvandt. Og det er egentlig heller ikke det her, det her skal handle om. På Retslovsdal var der et spøgelse i brændehuset. Et spøgelse af en kvinde, som han kunne høre klynkede. Hun græd. Hun stak åndet, ikke? Nej, det gjorde hun ikke. Hun har ikke fundet en god knast. Hun har ikke siddet derude som Emil og snittet trap hende. Ej, ja, nu skal jeg nok lade være med at forstyrre din historie med. Du er rigtig god til at tage mine historier i stedet, hvor de ikke hører hjemme. Men hun skulle efter sigende græde okay. Og klynke, og man skulle kunne høre et spædbarn, der græder, fordi at hun skulle have ombragt sit barn her. Altså, det, i bund og grund var det egentlig dig, der skulle have fortalt den her historie, fordi at, du har noget med kvinder. Jamen, jeg har også en kvinde med til dig senere. Så. Jamen, det lyder godt. Og det er heller ikke det her, min historie skal handle om. Det var bare lige en lille ekstra spøgelseshistorie. Vi skal nu skrue tiden tilbage til 1681. Den 30. juni, og herremanden havde fødselsdag. Han blev 45 år. Hip hip, hurra. Der var inviteret gæster fra nær og fjern, og de kommer her, og de drak rødvin. Det gør vi også lige. Mm. Skål. Tillykke til herremanden. Tillykke til herremanden. Det var en stor fest, og man fik godt at spise, men den sluttede brat, for pludselig blev herremanden alvorligt syg og fik et ildebefindende og døde midt under festen. Så var ikke så meget mere fest over jo. Ej, så er der ikke så meget fest for. Og vi snakker jo den 30. juni, højsommer, og på det her tidspunkt, der findes der altså ikke noget ligerum og køleskab til døde mennesker, så han skal rimelig hurtigt. Men der var heller ikke noget global opvarmning, så der var sol og sommer. Der var sol og sommer, og han skulle ret hurtigt i sarkofag. Der blev lavet en fyrtræskiste til ham, hvor han blev puttet i og proppet så ind i et sarkofag inde i den kirken, der hedder Gosmer Kirke, som står der stadig i dag. Og det er her, min historie, den i virkeligheden udspiller sig. Man siger nemlig, at inde i den her kiste, inde i sarkofaget, der kunne man en gang imellem høre lyden af herremanden, der vendte sig i graven. Han skulle larme og banke og rumstere, og det skulle lyde, som om han spinder rundt derinde i, som om der er noget, han måske var utilfreds med. Der står, der var en ukristelig uro i kisten i et ellers meget helligt sted. Så ingen gang Guds hus kunne få herremanden til at falde til ro. Der går 100 år, og kisten, nu har vi selv set på Børlum Kloster, hvordan de der gamle kister nede i under kirken, hvor rødne og klamme de kan blive. Ja, de trænger til en god restaurering. Yes, så man får fat i en lokal snedker, der skal ud og restaurere den her kiste. Han tager den ud af sarkofaget og åbner låget, og til hans store overraskelse, så er låget flået i stykker på indersiden. Og så han har lagt derinde og krasset. Nej, han har ligget derinde. Ja, han har lagt. Og han har ligget og krasset og prøvet at komme ud. Og prøvet på at komme ud. Han har nemlig muligvis blevet begravet levende. Men nu ved vi, eller det ved du, hvor lang tid ilt er der i en kiste, Nicolaj? Ja, der er cirka til 20 minutter. Og hvorfor ved du det? Det er fordi vi prøver at begrave dig levende i Rob Jamile. Det har vi også fortalt i et tidligere afsnit, og det kan man også bare finde i et afsnit
for Rob Jamile. Bare søg på YouTube, så kommer det frem, hvor vi begraver Mikkel levende. Og gudskelov, der nåede I lige at google, hvor lang tids ilt der er i en kiste, inden I gjorde det. Ellers så havde det afsnit haft et helt andet udfald, end ja, det havde. Det har faktisk været lidt fedt, men... så havde vi ikke siddet lige nu og lavet podcast. Jo, det kunne vi godt. Men så har du siddet som genfærd. Ja, lige præcis. Hans fingre skulle efter sigende have været fået brud på knoglerne, af så meget havde han forsøgt at flå sig ud af den her kiste. Det er muligt. Men som du selv siger, så er der ikke ilt nok til, at han skulle kunne have overlevet. Men historien går på, at han højst sandsynligt på grund af rigtig rødne tænder og dårlige tænder, den her gang, der havde man jo allerede forrykket sin pløkker ud, når man blev konfirmeret på grund af dårlig hygiejne, så havde han ikke tykket sin mad ordentligt og var blevet kvalt i et stykke kød, og der så alligevel havde været nok passage til, at han har kunne trække vejret en lille bitte smule, men ikke nok til, at han havde været i live, eller hvad skal man sige. Men der var så måske kommet passage, mens han så havde ligget nede i kisten, og så havde vågnet og kommet til sig selv. Og han kunne have været skindød. Men det tror jeg ikke på. Ej, fordi som vi nævnte, så ville man kunne have luft i cirka 20 minutter, eller altså maks en halv time i sådan en kiste, ikke også? Og det er begrænset så meget, du kan nå at rive i en trækiste indvendigt på 20 minutter. Ja, og hvad fanden er der egentlig foregået inde i den kiste der? Det ved kun guderne, men jeg tror, det er spørgeri. Faktisk den dag i dag, i foråret 2020, har Gosmer Kirke sagt, at nu vil de gerne have de her kister ud. Fordi igen er de ved at blive så gamle, at de ikke hører til derinde mere. De vil gå fra hinanden. Så de eftersøger faktisk slægtningen, som man kan... Jeg ved ikke, om man kan få dem udleveret. Eller hvad fanden, få dem hjem og stå i stuen. Hvis du kunne tænke dig at få den her gamle herremand hjem i stuen, eller ud i din egen have, og hvis du er i slægten, så kan du få dem. Ellers så vil de blive puttet i et hjørne på kirkegården, der hvor kirkens gamle præster er begravet på kirkegården. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at få ham derhjemme, fordi hvis man kan høre, han ligger krasser derinde i kisten. Just præcis. Men det var min historie, Nicolaj. Det var en rigtig god historie. Den var ikke sådan, at jeg sidder og skælver og ryster. Nej. Og ikke kommer til at sove i nat. Men Nej. Det var en god historie. Og bare lige for at tage jer igennem, så giver vi jo... Vi har en tretrinsskala her med tre karakterer. Og den første karakter, den lyder sådan her. Fuck, det var nøjeren. Og nummer to? Nej, det var eddermame skummelt, det der. Fy for sat. Og nummer tre. Jeg vil ikke. Og Mikkel, du får altså kun netter i dag, fordi som jeg siger, jeg skælver ikke, og jeg ryster ikke, og jeg skal nok komme til at sove trygt og godt i nat. Fuck, det var nøjeren. Det var nemlig lidt nøjeren. Ja, og det er mest det der med tanken om at blive begravet levende, som lyder mega uhyggeligt. Faktisk var det en af H.C. Andersens største frygt, det var at blive begravet levende. Det var der meget omkring i 1800-tallet, man var bange for. Og han efter sigende, at når han gik i seng om aftenen, så satte han en sæd om sin tå, hvor der stod, at jeg er kun skindød. I det, hans største frygt var at blive begravet levende. Og jeg har også hørt historier om over i England, hvis nok på kirkegårdene, blev der lavet i 1800-tallet sådan, at der faktisk var en snor, der gik ned i kisten, så man kunne ringe med en klokke. Hvis man ikke var helt død. Hvis man ikke var helt død, så var der en klokke oven over jorden, som der så begyndte at bimle og bamle. Ej, men prøv at forestille dig at gå forbi der, så de ringer. Vil du begynde at grave op? Eller vil du gå? Men det gør jo sådan set også måske, at der kommer ilt dernede, så du kan blive holdt i live. Men det er fandme ulækkert. Man går lidt nattevagten i den der. Ja. Men det var som sagt min historie. Jamen, lad os lige skåle i rødvin, og så kan du få lov at læne dig tilbage. Og så vil jeg tage dig med en tur til Vestjylland. Det er jo nøjeren i sig selv. Ja, fordi i Vestjylland, der ligger en herregård, som hedder Riber Kjærgård. Og det er en af Vestjyllands få bevarede herregårde. Kjærgård, det er i dag en landbrugsskole, som har sådan et fuldt moderne landbrug med både planteproduktion og kvæghold, og så har det nogle store fine værksteder, men det har også en meget grum fortid, og det vender jeg tilbage til.
Riber Kjærgaard kan føre sin historie helt tilbage til middelalderen, nærmere betegnet 1300-årene. Her herskede der i lange perioder ufred i Danmark, og en af de mest karakteristiske udslag af de her urolige forhold var, at stormændene de flyttede fra storbyerne og ud i, hvad skal man kalde det, ud i de her udkantsområder, hvor de opførte deres store gårde og sådan noget. Fordi så var man jo sådan lidt mere i fred og ro, og så var det lidt sværere, at folk de kom og stjæle ting fra dig og sådan noget. Og det gjorde de også med Kjærgaard. Og det kan man se, altså, fordi den gård, der ligger der i dag, er jo ikke fra 1300-tallet. Men man kan stadigvæk se rester af de her ældste dele af Kjærgaard i form af altså der ligger jo mange marker og sådan noget, og man kan se på nogle billeder, at man er ikke i tvivl om, hvor det gamle ligger der, og der har også været nogle arkeologiske undersøgelser i 1937, som påvist, at det anlæg, det ligesom har været der med sådan nogle store borgbanker og sådan noget, og der har været voldgrav. Men vi rykker lidt frem i tiden, fordi i 1500-årene, der var det en meget gylden tid for alderen, og de her gode tider betød også, at Kjærgaard senere i 1500-årene blev udbygget til sådan et trefløjet anlæg, sandsynligvis lukket mod vest med spærremure. Til selve herregården hørte der også en lang række lader og stalle, der til sammen udgjorde sådan en ladegården. Dens placering er kendt fra slutningen af 1700-årene, hvor bygningen lå øst for herregården. Fra sidst i 1700-årene kendes der også en såkaldt fransk have fra stedet. Det er sådan meget snorlige bede, og det er sådan meget kvadratisk og meget flot og sådan noget. Og det er ikke fordi, det skal handle om haver og sådan noget, men alligevel... Det går også lidt Søren Ryge i den nu. Ja, men alligevel så skal det handle en lille bitte smule om haven, fordi min historie hedder Savnet om den blå låge. Der knyttes rigtig mange savn til Riber Kjærgaard, men et af dem handler om Savnet om den blå låge. Ridder Niels Lange, han var en dygtig, men hård og streng mand, også over for sin nærmeste familie. Han havde en sindssyg søster, som boede hele sit liv på den gamle borg. Hun var ung, hun var smuk, og hun var en meget livsglad pige. På samme tid var der ansat en ligeledes køn og livsglad skytte. Der opstod varme følelser mellem de unge. Han skød med andet end krudt og kugler. Det gjorde han, og de holdt ofte stævnemøder i skoven. I skovkanten mod vest, ud mod ingen, var der den også dengang. Fordi den er der stadigvæk, den her blåmalede låge. Her mødtes de ofte, og det kom ridder Niels Lange for ørerne. Og han blev rasende. Han gav en af sine svende ordre til en måneklar aften at myrde skytten, så søsteren kunne se ham falde. Det skete som befalet, men fra den aften var Jomfru Lange ikke menneskelig mere. Hun vandrede vildløs rundt, indtil døden befriede hende fra denne jammerdal. Med et sort slør over hovedet gik hun hver aften ud til den blå låge og spejdede ud over engen, som om hun ventede skytten ville komme. Efter hendes død, der blev det opdaget, at der hver nat kl. 12, præcis kl. 12, gik en tilsløret dame ud fra borgen gennem skoven til den blå låge. På den tid var der stille i skoven. Ingen havde mod eller lyst til at møde den tilsløret dame og forstyrre hende i hendes vandring. Meget forsigtigt i det, der blev fortalt, at hvis et ungt par mødte hende, så forsvandt deres kærlighed til hinanden, eller så ville deres første barn i ægteskabet fødes sindssygt. Nøjeren. Ja, og det skete
for den sidste af slægten Lange, som ejede Riber Kjærgaard. En køn riddermand trodsede den tilslørede dame og mødtes med sin hjerteskærne ved loven. Straffen den udeblev ikke. Deres førstefødte barn fødte sindssygt, og efter få års ægteskab døde det unge par. Og som jeg nævnte tidligere, så er der jo stadigvæk landbrugsskole den dag i dag på den her gamle borg. Man har naturligvis fortalt eleverne om den her historie med den tilslørede dame, men man siger også til dem, at der ikke er nogen, der skal gå derned, for vi vil ikke tage nogen unødvendig risiko. Vi tør simpelthen ikke at lære at gøre det. Det går med livrem og seler. Men, ja, men jeg vil gerne opfordre, hvis der er nogen elever på den her skole, eller nogen, der bor i nærheden, så tag jeres telefon og gå ud og se, om I kan finde Jomfru Lange gå den her tur ved midnatstid. Og husk, det skal være præcis kl. 12. Hvis der er nogen, der tør gøre det, og tage sin lille kæreste i hånden, og gå ned til den blå låge kl. 12 præcis, så vil jeg gerne kvittere med en er der nogen kop. Ej, I skal huske at filme det. Eller kom an på, hvad jeg tænkte at lave. Ja, men I skal i hvert fald filme og dokumentere også, at klokken er slagen 12. Så vil jeg gerne kvittere. Men husk, det kan jo være, at jeres førstefødte bliver sindssygt, og I kommer til at dø nogle få år efter. Dum, dum, dum. Det var min historie, Mikkel. Ah, det var fedt. Det var en god historie, Nicolaj. Og jeg håber, der er nogen, der griber den her og gør det. Og det håber jeg også, fordi jeg vil godt turde gøre det. Jeg vil godt turde gøre det, men nu har jeg også fået de børn, jeg skal have. Hvis man lige tog sin kæreste med derude, og så lige gav hende en ordentlig tur op i den blå havelåge. Jeg tror, at det er en dårlig idé. Ja, det tror jeg også. I hvert fald nok at gøre men det. Men nu er opfordringen ude, så den er lagt, og bolden er kastet over til jer lyttere derude. Lige præcis. Og jeg skal jo give den her en karakter. Ja. Det var en god historie. Og igen en dame. Og igen en dame, som bliver straffet. Du har ikke lavet med kvinder, der bliver straffet. De skal have som fortjent. Det skal de kraftedme. Og hun var jeg også... Jeg er træt af, at jeg ikke lever i den alder, hvor man måtte lov at slaste den ene. Sådan. Ej, jeg kan godt lide damer. Jeg kan bare ikke lide gamle damer fra gammel tid. Med lange patter. Eller trebenede heste, eller hvad det nu er. Men den skal have en historie, eller den skal have en karakter, og den får mere end en. Men den får ikke top. Den får en toer. Og det er den her. Nej, det var eddermame skummelt, det der. Fy for sat. Ja, det er lidt skummelt, at man, hvis man går ned med sin udkårne til midnat, og så hygger sig, så får man et sindssygt barn. Og hvis jeg tænker, at gøre men det er alle børn ikke sindssyge? Jo, de er. Særligt i den her coronatid, hvor de ikke må have lov til at komme ud, man er der, hvem er man? Hvis jer der lytter med derude, I kunne tænke jer, og ville rigtig gerne have et indspark til, hvad vi kan snakke om her de næste par afsnit. Ja, det er jo ikke vores sådan de to uhyggelige historier, vi vil have indspark til. Det er mere sådan ligesom i dag, at vi snakkede om sagnfigurer. Hvis der er noget, I sidder med derude, som I tænker, at de her ting, vi ikke kan lide at snakke om, men som vi godt kan lide at snakke om, at vi lige skal vinde et eller andet, så hop ind på vores Facebook, der har vi lavet et fint lille opslag, og så kan I lige skrive en kommentar dertil. Hvad I godt kunne tænke jer, at vi snakker om, og der er frit på alle hylder, kom med de idéer, I har, vi vælger det. Det kan være alt lige fra seriemordere til mærkelige historier fra skoven, eller... Ja. Noget, vi har oplevet som børn, eller alt muligt. Kom med det. Vi vil rigtig gerne høre jeres bud, fordi det er lige så meget jeres podcast, som det er vores. Det er der. Vi er en stor, er der nogen familie. Just præcis. Og så lige her til allersidst, så vil jeg bare lige sige, bag ved den her mikrofon, der sidder Nicolaj Sund. Og bag min mikrofon, der sidder Mikkel Egelund. Og vores redaktør, det er som altid Ingrid Buk. Ja. Og klip og content, det er Michael Guldbrandt. Og indtil vi lyttes ved igen, så husk, at der er ikke noget, der er så uhyggeligt, at det ikke kan ende som en god historie. Det tager lige skabet. Det gjorde vi nemlig. Tak fordi I lyttede med. Jeg synes, det er nøjeren det der med, at det er blevet i havelåg der. Ja. Og så håber jeg, at der er nogen, der har tænkt sig at gå ud og knalde op af den låg der. Ja. Så går man ikke lige skal filme lige få nogle sindssyge børn. Få nogle sindssyge møgeunger, der kan rende rundt derhjemme og smadre det hele.